Boston-modellen! Hvad fanden er det? Den kan være svær at forstå, men nu skal jeg forklare den. Vi starter med SBU'erne, virksomhedens forretningsområder. SBU'erne kan planlægges særskilt, de har sine egne konkurrenter og har egen ansvarlig ledelse. Et SBU er det samme som en virksomheds forretningsområde. Flyselskabet SAS har for eksempel 3 SBU'er. Nu skal I bare se. Det første SBU er selve flyrejsen, for eksempel Monkey Class eller første klasse. Men man må ikke glemme de 2 sidste, kabinesalget og den bagageservice de udbyder til de forskellige lufthavne. Boston-modellen placerer de enkelte SBU'er i et skema ud fra forretningsområdets markedsvækst og den relative markedsandel. Jeg er forvirret. Hvad betyder den relative markedsandel? Den relative markedsandel fortæller, hvor stor virksomhedens forretningsområde er i forhold til konkurrenternes. For at give jer en bedre forståelse, vil jeg vise et eksempel på en Boston-model for SAS. Sådan opstilles Boston-modellen. Boston-modellen er opdelt i 4 felter. Her placeres SBU'er, der har en lav markedsandel, men som befinder sig på et marked med stor vækst. Det er ofte SBU'er med begrænset indtjening, og derfor også tit nye produktgrupper. I dette felt vil virksomheden være markedsleder på et marked med høj vækst. Virksomheden kan forvente indtjening, men må bruge penge på markedsføring for at beholde positionen på markedet. Her placeres SBU'er, som er markedsleder, men ligger på et stagnerende marked. Det vil sige, der hverken er fremgang eller tilbagegang. Et SBU med denne placering har stor indtjening. Malkekoen finansierer stjernen og spørgsmålstegn. En malkeko har ofte været de første på markedet. Under dette felt vil man have lav vækst og lille markedsandel. Samtidig en negativ eller begrænset indtjening. Boston-modellen har yderligere 4 elementer. Virksomhedens markedsvækst, som bruges til indikator for markedets attraktivitet. Relativ markedsandel, som viser virksomhedens markedsandel i forhold til den største konkurrents markedsandel. Aksen læses fra midten af figuren, hvor et x er lig med samme størrelse som konkurrenten. Altså har virksomheden her lige så stor markedsandel som konkurrenten. 5x betyder, at virksomheden har den største markedsandel og er 5 gange så stor som konkurrenten. Bevæger vi os derimod til højre ad x-aksen, til 0,5x, har virksomheden halvt så stor markedsandel som konkurrenten. Ved 0,1x vil virksomhedens konkurrent være 10 gange så stor som virksomheden selv. De enkelte forretningsområder angives med en cirkel og en pil. Cirklen bruges til at angive SBU'ets omsætning i forhold til den største konkurrents markedsandel. Pilens retning viser, hvor det forventes, at SBU vil være placeret i Boston-modellen om 3-4 år, under forudsætning af, at den nuværende strategi for SBU'et fortsætter. SAS' første SBU er flyrejser. Dette er virksomhedens største SBU, og derfor er denne cirkel størst. Fordi SAS er større end deres nærmeste konkurrent, er cirklen placeret i området Malkeko. Markedsvæksten for flyrejser er ikke særlig stor, og derfor er cirklen placeret lidt under 1%. Pilens retning er nedadgående, fordi der er større efterspørgsel på lavprisselskaber. Bagageservice er virksomhedens næststørste SBU. Her har SAS en stor markedsandel, da de yder bagageservice for de fleste danske lufthavne. Da befolkningen generelt rejser mere, vil der være en markedsvækst i denne service, hvilket også er årsagen til, at pilen er opadgående.
Kabinesalget er virksomhedens mindste SBU. SAS har overtaget flere flyselskabers kabinesalg, og derfor er markedsandelen forholdsvis stor. Da overtagelsen af flyselskabernes kabinesalg vokser, antager vi, at markedsvæksten er stigende. Vi kan altså konkludere, at SAS har 3 forholdsvis stærke ben at stå på. Dog skal de være opmærksomme på deres salg af flyrejser og have fokus på at udvikle kabinesalget og deres bagageservice. Der er en stor sammenhæng mellem Boston-modellen og PLC-kurven, da de begge viser en form for livscyklus. Nu skal I bare se. Mange produkters salg følger et bestemt livsforløb, der betegnes som PLC, produktlivscyklus. PLC-forløbet omfatter 4 faser: introduktion, vækst, modning og nedgang. Et produkt gennemløber typisk de 4 felter i Boston-modellen i følgende rækkefølge: spørgsmålstegn, stjerne, malkeko og hund. For eksempel vil forretningsområdet rejser være i modningsfasen. Det samme vil kabinesalget. Og bagageservice vil ligge i vækstfasen. Forstår I det nu?